Jeg skal lige op og stå på en stol. Nanna, du kan ikke stå op på en stol og flytte den. Du bliver nødt til at ofre lidt af dig selv. Er I klar? Er I klar? Den er der sikkert. Er I sikre på Hvor kommer den? Hvor kommer den? Slå den i! Der er meget blod!